Halv times forbrug på de skidesvinger. De drikker af helvede til sådan en kvinder. Vi var selv med dig. Dem, der ikke får juice i morgen, deres hus står her. Det er torsdag, og klokken 10 over lort, mand. Peter, han er lige kommet ind ad døren, mand. Nej, den blinker. Jeg kører. Okay. Ja, så er jeg kommet hjem nu, og det er torsdag morgen, og klokken øjeblik, den er 10 over lort. 10 over 5. Og Jens Peter og jeg, vi sad på disco, ens alle var gået, og vi har drukket 3-4 flasker Bacardi rom, og så så gik vi hjem til de der finske skøre. Han har fået et værelsenummer og videre. Jeg gik fucking med, fordi efter jeg har haft sådan en anden intim omgang med alle sammen oral, det har vi alle sammen, så tænkte jeg, okay, så kan jeg sgu da godt gå med, fordi han går kun ordne en, og så må der være nogen til mig. Og så kommer vi derhjem, og så døren låst. Så siger Peter, eller så siger Jens Peter, fordi han er jo Tjerbo-guy, så siger han, okay, han har fået videre ejeren på det der latterlige hotel, at vi skal gå ind ad kældergangen. Så vi lister rundt om lorten, og ved du hvad? Hvad hedder hotellet? Der er ikke, jeg ved ikke engang, hvad det hedder, der er ikke åbent nogen steder i kælderen. Så jeg siger, okay, vi ved vers 316, så jeg giver ham en hestesko, og han kan kravle op på første sal. Og i det han kommer op, så står der en eller anden kone og kigger på ham ud for vinduet af. Så kommer der bare en nar klatterne op, men det er slet ikke mistænkeligt overhovedet. Men jeg giver ham det sænger for grunden af, og siger, gå væk. Og han går sådan videre hen, og vi holder os i ro i 2 minutter. Så slæber jeg en bænk hen, og han sætter en fod ned, og jeg klatter op. Og så er vi oppe på første sal og står og skal videre op til anden sal. Og så kommer der 2 finske skøre vadende, og vi siger, hallo? Vi skal ind i bygningen. What are you doing up there? Så siger jeg, we're trying to get up to room 316. Men fair nok, de er jo 7, og vi rider så med dem. Og så kommer vi ind, og så hitter de der latterlige finske skøre ham bare, og tager hans bluse af, og jeg ved fandme ikke hvad, så jeg siger bare, okay, I'm a better sweaty, so I'm just gonna take a shower, så jeg smider tøjet og går i bad. Men de er skide hamrende ligeglade. De vil bare ligge med ham, og jeg skal tage billeder af dem og lave body tequila, jeg ved ikke hvad. Så mens jeg har så travlt, så... Den på hovedet, man kan ikke se. Jeg skal tæt på. Så stjæler jeg et par trusser fra en af pigerne. Og de har brugt. Det kan jeg i hvert fald lukke. Men ikke nok med det. Vent et øjeblik, så skal du se, hvad jeg mere tager. Fordi de latterlige skøre, de har så travlt, så stjæler jeg en BH. Og et par trusser. Fordi hvem fanden tror det er? Ja, de tror ikke, jeg hælder. Eller Preben og jeg hælder. Hun er ikke så gammel her. De tror ikke, at det de tror da ikke, de kan. De tror da virkelig ikke, at jeg gider hælde så meget sprut på dem, for at de bare skal give mig en weenie peenie. Så mens de ligger med Jens Peter og spiller dig, og jeg tager billeder, så tager jeg bad, og så begynder jeg at gå på opdagelse, og jeg stiller BH, et par det er godt sjovt i morgen. Brugte trusser. Hun er nok underlivsbetændelse hende find, men det finder hun af. Og så, ja, og så stager jeg rundt der og spiller hammerne hans hjørne, og Jens Peter han ligger der. Og så kommer den ene af dem, Katja, og siger, vil du ikke sørge for, at Jens Peter kommer over til mig? Så siger jo, selvfølgelig. Så da han kommer ud fra toilettet med 3 piger, så siger jeg, kom her Tyr, og så smider jeg dem derovre. Og så går jeg ind, og så kommer 2 andre ind, der har et helt stort lejlighed for sig selv. Og så siger hun, du skal sove på sofaen, så siger jeg, ved du hvad? You're gonna masturbate with yourself. Fuck you. Og så tager jeg mit tøj på, og så skrider jeg, og så kommer jeg hjem her. Og
hiver kommissæren op, der siger, han er ved, som klokken er 17 minutter over 5, og klokken 10 skal vi mødes på Schanberg med Egon og hans døtre. Og det bliver nok morsomt. Og det er sådan set alt for i dag. Hej. Godt, mand.